I 2022 der var Melissa Thiers i Danmark på FHD, og hun fortalte os en teknik, hvor man sådan ligesom looper gennem kroppen. Man har håndfladerne, albuerne, skuldrene og looper rundt og rundt og rundt. Den teknik synes jeg var super fed at opleve selv, så jeg har brugt den med mange klienter lige siden. Og efterhånden så udvikler man jo sin egen variation af det, og det vil jeg komme og fortælle om på FHD 2026. Jeg hedder Kim Øksle, og jeg er hypnoterapeut fra Aarhus, og jeg arbejder med mange forskellige typer klienter. Og derfor er det godt at have mange forskellige værktøjer i værktøjskassen, en masse forskellige teknikker, som kan supplere sådan det terapeutiske med noget hypnotisk. Og jeg synes som sagt, at den her loop-teknik, den giver sådan en god hypnotisk oplevelse. Man får simpelthen en fornemmelse af, at der sker noget. Og Melissa Thiers, hun har brugt den for at udvikle sådan lidt noget, der minder om noget af det, man oplever med psykedelika. Så hun prøver at lave noget hypnotisk psykedelika, hvor man aktiverer alle sanserne blandt andet. Og det er lidt det, jeg har tænkt videre over også og arbejdet med. Så jeg vil fortælle om, at du kan bruge den her loop-teknik helt enkelt bare som en induktion. Du kan også bruge den til at bringe din klient sådan lidt dybere med en fordyber, hvor du looper for at bringe klienten videre til det næste, der skal ske. Jeg bruger den især meget til at give suggestioner. Det vil sige, at når vi looper, så kommer jeg med suggestioner, som passer ind i det, vi har talt om, det vi har haft i forsamtalen. Og de suggestioner målretter jeg mod det, der sker, mens vi looper rundt. Jeg har også udvidet det til, at det er hele kroppen, så det er hele vejen fra top til tå. Og de her ting gør, at mine klienter, de siger bagefter, at de har fået en sådan helt fantastisk oplevelse, når de er blevet slynget rundt i den her turbine her, som loop-teknikken giver. Det er det, jeg vil prøve at fortælle lidt om sådan på en systematisk måde, så du får en idé til, hvordan du kan gøre det helt konkret. Og derfra skal du selvfølgelig bruge det på den måde, som du arbejder. Så du laver din variation af loop-teknikken. Jeg håber på at se dig til FHD 2026.